starter med anlægget. Der er 2 enheder, maskinen og fjernbetjeningen. Maskinen er der ikke så meget at sige til. Der sidder nogle filter i. I venstre side der sidder der en pollenfilter, som frasorterer alt, hvad det hedder, pollen, der kommer udefra, små dyr og alt muligt, inden det kommer ind i selve systemet og bliver pustet ind i huset. Som det er lige pt, så er det boligselskabet, der render og så skifter de filter, og det bliver det ved med. Det bliver ikke beboerne på nogle tidspunkt. Det gør det ikke. I den anden side der sidder der en ganske almindelig grov filter, som sorterer støvet fra, der bliver suget ud inden for huset af. Der er udsugning 3 steder henne. Bryggers, badeværelse og køkken. Alt det, der bliver suget ud, det kommer til at sætte i filterne her, inden det bliver kørt igennem veksleren på selve maskinen. Så den sidder sådan set bare og skåner maskinen for, at den ikke trækker alt muligt støv igennem. Under maskinen der sidder der et afløb, hvor der er lavet en grisehale på, som en mandlås, og det er med vilje, fordi maskinen den har undertryk, hvor der er afløb, så derfor, at hvis der ikke er en mandlås, der styrer det, så vil den bare suge igennem kloaksystemet. Så det er med vilje, at der er en krølle på halen dernede. Går vi over til fjernbetjeningen. Den starter heroppe i højre hjørne med en temperatur, og som den er nu, så er den sat til 17 grader, og det er det, man sætter den til rent fysisk om sommeren. Hvad betyder det? Det betyder, at man gerne vil have, at den skal kunne blæse noget kølig luft ind med det samme maskinen, den har mulighed for det. Der sidder et bypass-spjæld ind i maskinen, som åbner, når udetemperaturen den falder om aftenen, eller det slår om i vejret, for eksempel en dag som i går, hvor det regnede meget og sådan nogle ting. Så sidder der simpelthen en bypass-spjæld, der går ind og åbner, og så tager den luften direkte udefra og smider direkte ind i huset. Mm-hmm. Ellers vil den tage luften udefra, og det vil så blive krydset med det, den suger ud inden for huset af, og så vil det blive opvarmet. Det gør den ikke, når det er, at den er sat ned på 17. Så om sommeren, der sætter man den på 17, og om vinteren, der sætter man den op på de der 21, 22, måske 23, afhængig af, hvad man gerne vil have i temperatur. Som udgangspunkt, så er de cirka 21 grader, 22 grader. Men det skal altså stilles sommer og vinter, og det er en del af serviceskiften, at det bliver lavet i samme ombæring. Den næste hernede, det er infoknappen. Der kan man gå ind og aflæse alle forskellige værdier. Der sidder en masse føler indbygget i selve maskinen. Der sidder en indblæsningsføler, der sidder en afkastføler, en friskluftføler og en udsugningsføler. Der sidder også en rumføler, den sidder inde i den her selve fjernbetjening. Og så kan man simpelthen aflæse, hvad friskluften er udefra, og hvad afkasten den er, indblæsning og udsugning den er. Skal det passe den 37,8 udefra? Nej, det kan det ikke. Men det tager vi lige bagefter. Okay. Hernede der sidder der sådan en aftegning af en filter. Og når filter trænger til at blive skiftet, så kommer der en alarm trekant herinde. Og så for at nulstille den filteralarm, så trykker man simpelthen bare hernede i 5 sekunder for at nulstille filteret. Men det er igen noget, boligselskabet står for. Den nederste hernede i midten, der kommer der en masse ting. Der er noget dato og klokkeslæt, hvor man kan gå ind og så indstille den til sommer og vinter. Det er en af de ting, I selv kan gøre, eller også gøre dem, der kommer og laver service på maskinen. Der er en kalender, man kan gå ind i. Man kan sætte maskinen til at køre op og ned i hastigheder på alle mulige tidspunkter af døgnet, hvad man synes ens behov den er for. For eksempel hvis man ved, at husstanden går i bad hver eneste morgen mellem 6 og 7, så kan man få den til at gå op i den hastighed, den time der, og så falder den igen. Hvis man ved, at man laver mad hver eneste aften mellem 5 og 6, så kan man få den til at gå op i hastighed. Lige spørgsmål, vores emnehætte, den er ikke koblet på? Nej, okay. Nej, det er den ikke. Umiddelbart så vil jeg ikke anbefale at bruge en kalender, fordi der er ingen grund til det. Hvis maskinen den kører på hastighed 1, så udskifter den luften her i huset cirka 6 gange i døgnet, og det burde være alt rigeligt. Men det vil sige, at det der står i instruktionsbogen i udleveret, der står 2 i normaldrift, det skal vi så ikke regne med? Jo, det skal man på den baggrund, at en ting er, hvad der er normaldrift. Jeg plejer at sige en ting, hvad der er teori, en anden ting, det er, hvad der er praksis. Genvækst, de går ind og siger, at normaldrift det er hastighed 2, på grund af, så har man både en højere og en lavere trin. Men 99 ud af 100 gange, der man oplever hastighed 1, det er nok at køre med. Undtaget badeværelse, så kan ikke tælle.
Ja, men med de små luftmængder, som ventilationen den har, sådan en som jeres M-head, den er næsten 3 gange så kraftig som den her, når den kører på højeste hastighed. Så hvis det er for, at man går i bad for eksempel, og sætter den her op på hastighed 3, jamen hvis det er, at der dannes kondensvand ude, det hjælper på spejl og vinduer et eller andet, det hjælper ventilationen ikke med. Jo, hvis den kommer op fra 1 til 2, så er det ikke med det samme. Nå, ja, men det er sådan lidt, det er meget forskelligt, hvordan der hvorledes. Altså der er stor forskel på, om brugskabinerne de er lukket, eller om de kun er 2 meter i højden og i siderne og sådan nogle ting. Det er meget forskelligt, det er det. Det var den her med kalenderen. Den næste, det er en brugermenu. Der er nogle enkelte ting, man kan gå ind og stille i herinde. Det er sådan set også bare en undermenu, fordi den første hop, det er den der temperatur. Det er den der på 17 grader, det er den, der står ude på selve skrivebordet, kan man sige. Så er der noget forvarmeflade, noget eftervarmeflade. Eftervarmeflade er der ikke på maskinen, der er en forvarmeflade, og den står på on, så det vil sige, at den er tændt. Så er der en... Det er ikke forvarme, hvor kommer den fra? Er det el? Det er el. Der sidder en el-forvarmeflade. Og man også slår den så til? Den står til, når der bliver koldere end plus 2 grader udenfor, tror jeg der. Okay. Ja. Det er noget, vi har sat den til herinde. Ja. Og det er simpelthen for at undgå, at der kommer frost ind i maskinen. Ja. Filterskift, den er sat til 3 måneder, og så er der noget fugtstyring, det er der ikke på maskinen. Så kan man gå ned og vælge display, og det er sådan set, man kan selv bestemme udformningen, hvordan man gerne vil have den til at skrive, om man vil have ur til at stå med store bogstaver, eller hvornår den skal slukke automatisk, og forskellige ting. Ren virkningsmæssigt, det er bare ren design, hvordan man gerne vil have den til at lyse, og hvor kraftigt det skal lyse og sådan nogle ting. Info i selve driften, det er sådan set den, der kommer igen. Og så kommer der en hernede, der hedder servicemenu, og den er der en kode på. Inde i servicemenuen, der kommer man ind og justere på de forskellige ventilatorer. På hvilken hastighed de skal køre på, både på hastighed 1, 2 og 3, hvor mange procent af de forskellige indblæsende og udsugende skal køre. Der er en kode på, og det er simpelthen på grund af, at det er servicefolkene, der går ind og justerer på de ting. Maskinen er indreguleret fra start af. Der sidder et SD-kort i her nedenunder, hvor man kan putte den i en computer, så kan man ligesom se, hvad der er sket af data og ting og sager i den forgangne periode, hvis der er, at der viser sig, at der er nogle problemer med den. Så kan man simpelthen gå ind og se, hvad der er sket på den der SD-kort. Herovre til venstre, det er den der eftervarmeflade. Den skal bare stå på minus, fordi den er ligesom sat på off. Det har vi ikke på. Ja, for du kan ikke få den op på plus. Nej. Herover der er der den første propel, og det er sådan en propel, hvis man siger, at man ved, man laver mad, eller hele familien går i bad, hvor mange man så end er, eller et eller andet. Så kan man gå ud og sætte den her på 3 for eksempel. Så om 3 timer, der falder den tilbage til hastighed 2, og i de 3 timer, der vil den køre på højeste hastighed. Så hvis det er for, at man vil have rigtig meget luft igennem huset, for eksempel, inden man skal ind og sove, så er det klart, at desto hurtigt maskinen den kører, desto mere hjælper det på at få noget frisk luft igennem, på grund af det er køligere udenfor. Så kan man for eksempel gå ud og sætte den op på træerne, og så i 3 timer, og så passer det med, at så kører den i 3 timer, der så falder den automatisk tilbage. Og det man så skal huske på, det er, at den falder automatisk tilbage til hastighed 2, fordi det er det genvækst, de kalder normaldriften. Og den kan køre op til 9 timer. Det vil sige, det er den, man bruger til, hvis man nedkøler huset om aftenen. Du kan også bare vælge at så sætte den op på hastighed 3, okay. Så bliver den bare på hastighed 3. Ja, så hvis det er for, man går ind og sætter på den der, fordi der er også noget støjmæssigt i det, hvis det er, du kører op på det og skal flytte en masse luft. Så derfor kan man sætte den derop på de der timer, der så falder den automatisk tilbage. Det vil sige, hvis man manuelt sætter den op, så falder den ikke tilbage? Nej. Okay. Men skal lige have med, det er ikke et aircondition-anlæg? Det er ikke et aircondition-anlæg, det er det ikke. Det er langt fra. Kan man ikke bruge anlæg til at for eksempel, når du bliver kølig om aftenen, så får huset kølet ned om natten eksempelvis? Nej. Ved hjælp af udeluften, man trækker ind? Nej. Okay. Der skal så mange kubikmeter luft til. Okay. Når den her den kører på sit højeste hastighed, så udskifter den cirka lige lidt under 200 kubikmeter luft i timen. Okay. Hvis man skal have, det svarer til luftskift en halv gang i timen efter bygningsreglementet. Hvis man skal kunne styre sin temperatur ind i huset, så skal man have luftskifte, der er 12 gange højere end det her.
Okay. Så der skal rigtig mange anlæg til, Ja. og der skal rigtig mange kubikmeter til at kan styre luften. Ja. Ja. Så den der bypass, der er på, det er så et supplement med, at man godt kan se ren herinde med, at når man kommer ud på aftenen, og der bliver kun 15, 16, 17 grader, så kan man godt gå herud og så se, at nu blæser man kun 17 grader ind i huset, selvom der er 24 henne. Og det kan også godt være, at du kan mærke en enkelt grad eller halvanden, men så er det også det. Ja, ja. Fordi der skal rigtig mange flere Hvad luftmængder sker til. der, hvis man nu går fra 17 til 12 eksempelvis? Jeg tror slet ikke, jeg kan ikke helt huske det. Jeg er næsten sikker på, at den kan ikke sættes ned på 12. Okay. Fordi der er nogle, der er nogle grænser til, fordi du kan godt risikere, at det lige pludselig er 24 grader om dagen, og så slår det rigtig hårdt om, og så er det kun under 10 grader om natten. Og det vil maskinen simpelthen ikke være med til. Nej, okay. Ja. Så man plejer at have sådan et eller andet regel, der hedder cirka de der, om du sætter dem på 16 eller 17, det er sådan set lige meget. Men nu har vi valgt at sætte dem på 17, og så er det den der 21-22 om vinteren, Ja, ja. afhængig af, hvad man ligesom er vant til. Ja. Ja. Har Du det kan ikke lige noget? komme ind på kondensrisikoen, hvis man slukker anlægget. Det kan lige på os. Ja, altså hvis man slukker anlægget, der er jo mange, der synes, at nu skal vi 14 dage på ferie, så slukker vi for anlægget, eller så slukker vi for den hele sommeren, eller sådan noget ting. Og det må man altså ikke. Det, der sker med det, det er, at man finder ikke ud af det før, at der bliver en masse stillestående luft op i alle rørene. Og det, der sker med det, det er, at det begynder at dryppe med vand ned op for luftventilerne. Og ren strømmemæssigt, så er der ikke det store spart i det. Hvis den står og køber afsted et helt år rundt, så bruger den mellem 200 og 300 kroner strøm om året. Så hvis det er for, at man vil slukke for den i 14 dage, Det skal man ikke. dem 5 kroner, det betyder ingenting i forhold til, hvad der kan ske i skader. Det skal det altså ikke. Hvad siger du med køling der? Den der er så kold deroppe. Hænger den sammen med køling? Hvad findes jo, der er koldt? Den der kasse. Det er forvarmefladen. Ja, den er iskold. Ja, men den bruges kun om vinteren. Ja. Ja. Nå, den er... Ja, okay. Det er sandt også. Ja. Den bruges kun om vinteren. Så det var sådan set... Det går med, at hvor meget vand, altså kondensvand, der faktisk er lukket ud i døgnet. Ja, altså selvfølgelig har det... Hvis man laver en beregning på, hvor meget kondensvand, der kommer ud i løbet af et døgn, så er der selvfølgelig stor forskel på, hvad årstid det er på, og hvor mange mennesker, der bor i huset. Men som tommelfingerregel, så siger man en vinterdag, hvor der måske er en minus 5-8 grader udenfor, og der bor 2-3 mennesker, så 5-6-7 liter i døgnet. Det løber igennem maskinen ud i afløbet. Ja. Det gør det. Så det kan lynhurtigt blive til noget, når det ligger op i rørene. Og det, der også sker, hvis der man slukker for maskinen, det er, at dem 2 rør, der sidder herovre til højre, det er sådan set dem, der kører op til taghætterne. Og hvis man nu slukker for maskinen, så vil det kolde luft, der vandre lige så stille ned op for taghætterne af, og så ned i maskinen. Og de 2 andre rør, som sidder inde til venstre, der vil den varme luft komme ind for huset af. Det vil vandre herud af lige så stille. Og når kondensen den så opstår, det er jo når varme og kulde det mødes herude i maskinen. Jeg har samtidig haft maskiner her, når man skruer alle de her skruer af, så står der 25 liter vand. Og det er altså kun indtil det kommer opad til printplade og sådan nogle ting, og så brænder det af. Det gør det. Så min anbefaling vil være umiddelbart hastighed 1 helt året rundt. Ja. Man kan lege lidt med den der hastighed 3, når det bliver sommer. Det er ingen hemmelighed. Jeg gider ikke engang hjem og gøre det hjemme med mig selv, fordi jeg ved, det hjælper ingenting. Altså det bedste man kan gøre, det er noget gennemtræk, hvis det er for, men ja. Ja, det er ikke stor indflydelse gennemtræk på den der. Nej, det har den ikke. Overhovedet ikke. Den er sådan set ligeglad med det. Det er igen så små luftmængder. Jeg plejer at sige, jamen nyd sommeren, mens den er her, så jeg ved godt, det er irriterende, når det er stået på i 14 dage, men ventilationsanlæggen, den gør det hverken bedre eller dårligere, at den kører om sommeren. Det gør den altså ikke. Så det, der er vigtigt, er, at den kører hele tiden. Og det er der, den vinder. Det er, at den kører 365 dage om året, 24 timer i døgnet. Det der med, at man gerne lige vil have luftet ud i sin soveværelse lynhurtigt, inden man skal i seng, det kan den ikke hjælpe med. Så skal man åbne vinduer og døre eller et eller andet. Ja. Der var en, der fortalte mig, at med det der, så må man ikke lukke vinduer og døre op. Men I siger jo, det ikke er... Det er lige meget. Ja, det er lige meget. Ja. Det er det. Det er jo også mere, hvor man har aircondition indbygget, er det ikke det? Jo, altså aircondition, det er jo ligesom kontorbyggeri. Ja. Der skal rigtig mange, der skal flere tusind kubikmeter luft til. Og, altså hvis så et hus, den skulle have aircondition, så skulle der flytte cirka 2-3.000 kubikmeter luft for at kunne styre det. Og den her, den kunne styre 200 kubikmeter, når den kører på sit højeste hastighed. Så fordi jeg snakker om den der højeste hastighed, det er selvfølgelig fordi, at
at i bygningsreglementet, der har man nogle regler, man skal overholde. Man skal ventilere huset med x antal kubikmeter, og det har man x antal watt til at gøre med. Så derfor plejer man at sige, at man skal bare lige kunne dokumentere, at tingene de hænger sammen, og så er det skudt lidt over mål og køre så langt op hele tiden. Både med hensyn til udskiftning af luft og med hensyn til, at maskinen den larmer lidt ved at transportere alt det her luft rundt. Det gør den. Bygningsreglementet den siger jo, at man skal have luftskiftet i huset en halv gang i timen. Ja. Så det vil sige cirka 12 gange i døgnet. Der skal alt luft være skiftet i huset. Det er den, der er behov for. Så derfor siger jeg, at hvis du kører ned på hastighed 1, så kører du på cirka 6 gange i døgnet. Det er stadigvæk rigtig meget. Ja. Og det burde ikke være nødvendigt at køre på højere end hastighed 1. Okay. Så det er jo sådan set det. Hvis der er nogle spørgsmål, så... Og der er ingen dumme. Nu nævner du lige det der med vinduer og døre og sådan nogle ting. Altså, en af de her ting, det er selvfølgelig den der med den her pollenfilter. Der er pollenfilter her i, og det er selvfølgelig for at frasortere alt det der pollen, der kommer udefra, og små dyr og ting og sager. Hvis man skulle optimal udnyttelse af den her, så vil man jo så sige, så skal man have lukket alt, hvad der hedder vinduer og døre. Fordi ellers, hvis man lufter ud i sin soveværelse, hvis man morgen om aftenen åbner terrassedøren ud, så kommer pollen ind. Ja. Så, men den her, den er mere, en pollenfilter er mere tæt end en grovfilter, den er. Den her, den frasorterer op til 6-98% af alt, hvad der kommer igennem luft og bakterier og ting og sager og pollen og sådan nogle ting. Pollen, det er jo fedtstoffer, så derfor er det en god idé at køre med de her ting. Det er det. Vi kan også lige tilføje, at den står på tidsinterval. Når der står skift for et pollenfilter, så er det fordi, den er sat til en 3 måneders interval her i byggeperioden. Men det er ikke sådan, at anlægget stopper med at fungere efter de 3 måneder. Det er bare, så markerer den lige nu, at det er gået de 3 måneder. Og det viser, hvad den gør, det er, at de samler sammen, og så tager en der, hvor de kommer op og skifter dem alle sammen. Så det er fint, hvis I lige giver et ring ind til dem, og siger, nu har vi lige fået en alarm, og så er de opmærksom på, nu det ved tid. Men der sker ingenting ved den alarm, den er der. Det er ikke, som Diana hun siger, det er ikke fordi, at maskinen den kan ikke mærke, at nu er det tid til filterskift. Den har bare en sætpunkt, og den kan man sætte fra 0 til 9-12 måneder eller et eller andet, og så er det bare det. Ja. Der hvor der er udsugning og indsugning, de der i hver rum, er de sat forskelligt fra rum til rum, eller er det noget i findes til? De er sat forskelligt, og de er låst fast. Ja, det er jo muligt. Ja. Og der er mange, og der er mange måder på det, fordi det jeg vil anbefale, det er, at i stedet for at begynde at røre ved det selv, så er det bedre at kontakte boligselskab eller Diana eller et eller andet, hvis jeg har nogle gener ved det. Fordi alternativet det er, at hvis I har en loftventil, der sidder, eller en vægventil, der sidder, hvor jeg har jeres lænestol lørdag aften eller et eller andet, og I er trætte af, at de trækker eller et eller andet, jamen så hjælper det altså ikke bare at så skrue den i, eller pille den af, og så putte en sok i, og så er det det. Jo, det gør det måske lige ved lægen. Det gør det nok lige ved lænestolen, ikke også? Men maskinen er bare sådan indrettet, så finder den bare en anden sted, så blæser den bare 3 gange så meget ud en anden sted. Og så er der ikke balance i systemet, og inden I får set om, så har I brugt alle jeres sokker, og så er der nærmest kun udsugning tilbage i huset, ikke også? Ja. Ja, jo flere lukker jo værre bliver det, fordi den er jo trykbestemt, er den ikke? Nej, maskinen er ikke trykbestemt. Ja, okay. Nej, fordi så vil den begynde at gå op i hastigheden, og filterne de begynder at blive stoppet. Ja. Det maskinen simpelthen bare gør, det er, at den finder bare en anden sted, og så smider luften ud. Og så begynder den, hvis man lukker en luftventil, så lukker den bare det samme ud i en anden sted. Og så når sprækken på de der luftventiler, den ikke er så stor, og der kommer dobbelt så mange kubikmeter ud, så begynder den at stå og fløjte lidt, og så begynder den at irritere lidt på en anden måde. Så det der. Så, Men bortset fra, så er det vi egentlig skal røre, det er egentlig hastigheden på. Ja. Og så måske hvis de glemmer at komme og stille til sommertid og vintertid. Ja, så der ligger... Det kunne så selv gøre jo. Det er også det, jeg siger. Ja, altså der er jo stor forskel på, hvornår man synes, at sommeren og vinteren starter og slutter, ikke også? Men der ligger en forårs serviceaftale, og der ligger en efterårs serviceaftale, og det er lidt forskelligt, hvad man skal gøre på de forskellige tidspunkter. Men det er flere af dem, de punkter, de er beregnet på, at man skal gå ind og
stille nogle tider, og man skal stille nogle værdier i forhold til, hvordan maskinen skal køre nu den efterfølgende 6 måneder. Og som det er nu, så kører det med filterskift hver 3. måned. Og planen er lidt, at når projektet herude det er færdigt, at så bliver der taget en vurdering af, om vi kan strække den til op til de 6 måneder. På grund af, at det er forholdsvis mindre boliger. Det støver meget jo. Det støver meget, som det er nu, og det er derfor, at man kører med en 3 måneders interval. På et senere tidspunkt, det er også noget andet, hvis der bor 2 voksne og 3 børn her. Så på et senere tidspunkt, der vil man tage op og så vurdere, om man skal ændre det til en 6 måneders interval frem for en 3 måneders interval. At det er ligesom filterne, der kommer til at afgøre det. Og det er klart, at der er stor forskel på, når først bygger næste spørgsmål det er, hvis du trækker det der filter ud, som tager støvet indfra, så siger nu er den faktisk fyldt helt op, og jeg har kun gået et bestemt, hvor man så støvsuger den. Ikke umiddelbart. Okay. Nej, jeg synes, den nemmeste løsning, det er at skrive til boligselskabet eller ringe til boligselskabet, og så må de tage stilling til det. Ja, jo, det er vildt. Ja, fordi der er mange måder på det. De filter, der ligger her, de skal ligge på en speciel måde. Ja, netop. Man må ikke bare tage dem ud, og så støvsuge den på den ene side, og så synes man, at den er pænere på den anden side, og så vender man den opad. Fordi selvom man støvsuger dem, så kan man ikke få den 100% ren. Og der er noget med nogle fibre, især i pollenfilteret, der sidder på en speciel måde. Den skal sættes på en speciel måde. Okay. Så mere for jeres egen skyld, så lad boligselskabet tage den. Ja, men det lyder fornuftigt. Ja. Så ja. Andre spørgsmål? Nu ved I simpelthen, hvad I skal vide om det, eller hvad? Ja. Nej, jeg er fortrøstningsfuld, og der er service på, så... Jeg synes, det er jo fint gennemgang. Det kræver ikke meget indlæg. Det var et, du satte vores på, ikke også? Men vi kan lige se efter. Vi er sikre på, at den er nede på et. Jeg går lige hen og ser for en sikkerheds skyld. Men jeg satte den Det på er i et. hvert fald gjort klart, at det ikke er airconditionanlæg. Nej, det er det ikke. Nej, det er det ikke. Nej, Det er det ikke. det er fint nok. Ja. Jamen ved I hvad, så vil jeg sige tak, fordi vi måtte låne jeres anlæg. Ja.